Hey, det er Torben her. Velkommen til episode 3 af FC Nordsjælland-karrieren her i FIFA 15. Og bare så i lige bitte, så undskyld for sidste episode, hvor at, vi nåede at komme ind i hårdtiden, så stoppede mit optageudstyr, fordi så var vi gået 5 minutter, og jeg kan kun optage 5 minutter med det her optageudstyr på PS4. Men undskyld for det, og undskyld, hvis I kan høre min mormor i baggrunden, det er ikke meningen. Men i hvert fald, så kan vi se her, at jeg starter lige med highlights. Der kom nemlig et highlight til allersidste halvlejen. Selvfølgelig lige efter I var gået af, så kom der et stort highlight til dem desværre. Og det var en debut heldigvis ikke til noget mål. I kan lige få det her. Nej, det er faktisk ikke den der. Det er den, der kommer efter den her, tror jeg. Den så jeg også, den der. Det er altså meget fedt, de her highlights her, synes jeg. Nej, det er heller ikke den der, selvfølgelig. Det er det selvfølgelig heller ikke. Men jeg tror faktisk, det er den her. Super redning af David Jensen her. Men det første handler, og imens I lige har været væk, har jeg også skiftet Ritter ind, så han får sig en spilletid, han gerne vil have. Men i hvert fald, lad os komme i gang med anden halvleg. Og vi skifter faktisk begge to ud. Interessant. Nå, men lad os se, hvordan anden halvleg kommer til at forløbe. Lad os se her. Paul McGowan. Ah, godt kæmpet det der for Sara. Åh, hvor er det frækt lavet. Åh, lad os Petri. Well, this attack. Petri, wow, Petri. Wow, Petri. Wow. Hvor er det godt. Hvor er det iskoldt af Angelica, mand. Fordi de gode deres tid får ikke noget ud af det der. Det var faktisk dårligt lavet af dem, det skal være helt ærlig. Og ellers så fortsætter vi bare her med Vingård her. Ah, kom igen. Jeg kan lige se her, både episode 1, 2 og 3 er optaget på samme tidspunkt. Episode 2 og episode 3 må blive optaget på samme tidspunkt. Kan man næsten regne ud, når det er en kamp vi er midt i, men undskyld, I kan blive ved det der highlight forresten, vil jeg gerne lige sige, men jeg kan altså kun op til 5 minutter, jeg var lige kommet til at gå den tæt for langt. Måske skulle jeg bare have lavet den lige på 5 minutter, det tror jeg gør til næste video her. Så går jeg tilbage på 5 minutter, og så kører vi den der. Men jeg kan måske få et mål. Ritter! Og endnu en gang bliver den blokeret. Hvad sker der for de blokader der? Jeg er ved at blive træt af dem. Og det mener jeg. Jeg er ved at blive træt af dem. Ultimate Team skal nok også snart komme ud, skal jeg ikke sige. Det skal det nok. Det er bare ikke lige... Altså, nu ved jeg ikke, hvornår den her video præcis kommer ud, men... Måske er der noget Ultimate Team ude på det her tidspunkt, når den her video kommer ud, det ved jeg ikke, men... Ja. Altså, jeg går videre. Nu skal vi på deres side af igen. Men det der, det kan godt blive farligt for os. Og for dem. Faktisk, hvis vi får kontra på det. Men det bliver ikke rigtigt til nogle af delene. Eller hvad? Kan vi sætte en kontra i gang nu? Det vil være rigtig dejligt, hvis vi kunne, men vi når også desværre at komme tilbage til det. Eller hvad? Jeg når ikke acceptere sig endnu, og så kører Isha. Kamalichar laver lige nogle frække to kombinationer der. Forsøger at trække ind i banen der. Lykkes desværre ikke. Og Isha, hvis I kører Danny der, så må jeg virkelig undskylde. Danny er forresten min hund, hvis I ikke har set den lille ask me her, jeg lavede forleden. Det er optaget, det er, at det er næsten en uge siden, jeg lavede den, så det må være meget lang tid siden på det her tidspunkt. Petri. Ritter. Ritter. Der har stået så mange nede i det forsvar, der er, der kunne jeg ikke rigtig gøre noget, synes jeg selv. Det er en lille Isha her. Roberts her. Wow. Runje, iskold Runje. Undskyld, jeg siger det. Undskyld lige et øjeblik. Danny, hold mund! Hold mund, Danny! Jeg hader den hund! Hold mund, Danny! Eller nogle gange kan jeg godt lide, men lige nu er det faktisk irriterende. Wow, jeg skulle være offside der. Wow, Marcondes, det er godt noget, det der. Wow, Marcondes. Kom. Undskyld, jeg siger det. Mor, kan jo ikke lige få Danny til at klappe i? I må virkelig undskylde det der. Jeg ved ikke lige, hvorfor han går så meget nok lige nu. Jeg fatter ikke lige, hvorfor han gør det der.
Det fatter jeg simpelthen ikke lige nu, for der er ikke nogen, der er ikke nogen udenfor, men det er fordi, at jeg kan få gået en tur nu, det ved jeg ikke. Det kan godt være. Men nu skal vi lige passe på her, for nu er jeg blevet alt for optaget at snakke om Danny her. Han er også en sød lille fætter, men nu kan jeg godt blive en smule irriterende. Det kan alle dykke nogle gange, men her Uffe væk, Uffe væk, så er der muligheden, Uffe væk! Fine save from the keeper. The match scoreless. Den skal score på den der. Wow, Bæk, det er godt pres det der. Iskold pres. Rigtig godt. Wow, my goodness. Eller var det Vingård? Det må jeg ikke læse. Nå, indkast. Og vi laver lige en udskiftning mere, tror jeg. Vi går lige ind og tager Martin Vingård, og så sætter vi Jørn ind. Joshua Jørn. Lige nu. Det gør vi lige nu, som vi kan se her. Really Joshua Jørn. Petri. Kom igen. Uish. Kom igen. Undskyld, hvis I ikke rigtig så meget kan høre kommentatorerne. Det er mig, der er kommet til. Måske jeg skruer lige lovlig meget ned for lyden. Det skal jeg nok prøve at ændre på til nogle af de kommende episoder. Paul McGowan. Jeg ved ikke rigtig, ellers skal vi jo bare skrue op. Det ved jeg ikke rigtig. Der er nogle steder, hvor jeg råber, det vil jeg gerne indrømme. Wow, nu skal jeg lige passe på her. Nu skal jeg virkelig passe på. Ah, godt. Godt forspil. Det er godt forspil, det der. Det er et godt forspil. Lad os se, hvad der sker nu, for det kan godt blive farligt. Det kan blive rigtig farligt. Det kan blive super farligt. Det kan blive backfarligt. Det kan blive hårde dommer. Det skal altså kort for den der. Tak, dommer. Tusind tak, dommer. Det var meget beroligende. Er han på et kort for den der? I det 84. minut. Hold op. Interessant. Men lad os se her, om den egentlig er korrekt. Han rammer over. Ja, ja, den er korrekt nok, vil jeg sige. De udskifter, og det tror jeg også lige, vi gør her til det sidste frispark her. Fordi at både Mio Marconis og Lasse Petri er smadret, så vi tager Anders Christiansen, men er det sidst. Sådan. Nu ser vi, hvad der sker nu. Skal vi tage den direkte her? Jeg er ikke særlig god til frispark, vil jeg gerne indrømme. Men tager den sgu direkte. Det er derfor, jeg ikke sagde, at jeg ikke er så god til frispark. Især ikke, når de er så tæt på, så jeg er mega ringe. Men det har været også deres styret spillet, synes jeg. Eller jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige om det. Det har faktisk været en meget lige kamp. Jeg skal lige vente mig til at spille med Nordsjælland også. Wow. Og nu skal jeg lige få, at de går op og score. Det vil være en katastrofe. Hvis de gjorde det. For det må de bare ikke. Så simpelt er det. Det må de ikke. Jeg troede lige, den ramte stolpen, den der. Men den ramte så den anden stolpe, der er derude, kan man se. Rammer den der stolpe, der er derude heldigvis. Der var jeg lige ved at blive bange. Jeg blev faktisk bange for det der. 5 minutter lagt til. Jeg synes, der altid er. Der er altid lagt 5 minutter til. Jeg ved da ikke lige, hvorfor. McDonald. Robbins. Wow. Upside the tank. Det er nok. Der var et eller andet galt der, synes jeg. Vi tager bare den stille og roligt nu. Nu kører vi den hjemme 0-0, så det er fint nok. Jeg skal også lige vende mig til at spille med det her hold og sådan noget. Jeg ved godt, det er et hold, jeg ikke kender og sådan noget. Jeg burde måske vinde, men... Jeg skal lige vende mig til at spille med holdet også. Det er godt samspil i dag, eller hvad? Eller kan vi hive en svar hjem? Lad os se, Petri, det er flot. Det er smukt, det der. Det er smukt. Og så prøver jeg at lægge den tilbage, så han kan skyde der, men nej, der skød min tand, den spiller, der følte med der. Der er bare vågen. Dommer, nu holder du lige op. Ja, det er slut. Det sluttede, hvis det er. Det troede jeg ikke. Jeg troede, der var frispark, men det slutter. 0-0. Vi kan lige se nogle highlights på kampen her for den tid til. Det første mulighed her. Godt kommet ind og rokere ham der, selvom jeg tror, målmanden havde haft den. Faktisk det er dumt, fordi han giver et gratis hjørnspark. Det bliver dog ikke til noget her igen i knæet, der blokerer den. Endnu en blokering, kan man sige, og den kommer flere i kampen. Den der også godt taklet af ham. Fede highlights, synes jeg. Der er det her. Den der er nok en af de største chancer i hele kampen. Så
Ja, vi ved ikke, var det ham der, jeg tror det var ham der islændingen der. Jeg ved ikke, om han er islændingen eller ej. Det tror jeg, han er. Jeg kan høre hans navn. Det er også en dansker, jeg ved det ikke. Ja, det er hurtigt rive skulderen. Og så der den chance, I ikke fik med i slutningen af pausen. I slutningen af første halvleg. Jeg var så bange for, den der gik ind. Men lad os nu se her. Ny mulighed her. Petri her. Den der, den synes jeg altså godt, at han kan dømme noget på, dommeren. Det gør han så ikke. Her også lige igen her. Og de var godt nok under pres lige på det her tidspunkt her. Også den der, hvor han får frispark. Undrer vi ikke får begge chance, hvor han får et, hvor han får en friløber. Den skulle jeg nok have scoret på, det vil jeg gerne sige. Og så her. Puh, jeg var bange der. Vi havde nogle store chancer, vi havde to store chancer, og vi havde en hel masse små 50% chancer, der ikke rigtig blev til noget. Så den er skridt, og det ikke blev reddet lidt, tror jeg. Men 0-0, fuld tid mod Dunde FC. Så vi fortsætter Lasse Petris ud til at blive kamp og spiller. For vores hold i hvert fald. Esbjerg taber også deres kamp, Midtjylland vinder deres, og det samme gør FC København. Så ikke verdens bedste start, men det kunne have været værre. Johannes Ritter siger tak for spilletiden. Selv tak du. Og ja. Så lad os få spole lidt fremad til vores næste venskabskamp. Ja. Hvor langt er vi tilbage? Vi har faktisk ikke så lang tid tilbage endda. Så jeg tror faktisk, at jeg vil sige tak for, at I så med nu. Så ja. Det er det, vi gør. Så jeg siger tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide. Hvis I vil have 4-4-15 videoer, så husk at smide et like på den her video. Og smide et like på de fremtidige 4-15 videoer, der vil helt sikkert komme. Men hvis I vil endnu mere 4-15, så skal I huske at smide et like. Og husk at subscribe på min kanal, for det skal nok komme mere 4-15, som jeg sagde før. Hvis I vil have mere af det. Men ellers, så vil jeg bare sige, jeg håber vi ses. Og jeg håber vi ser en FC Nordsjælland snart igen. Så i hvert fald, jeg håber vi ses snart igen.